Er I der orange? Hvad er det, vi går efter? Er det Harvard, eller er det Oxford? Svaret er ikke 7. Du skal lokke x'et ned. Definitionsmængde. Valymængde. Kaffe. Er for hård ved jer? Skal vi droppe det med lektierne? Er det for meget? Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Rice. Er der orange scene? Er der orange scene? Er der orange scene? I får aldrig lavet noget derhjemme. Det er jo bare en drøm. Bare en drøm. Bare en drøm. Biergarten. Det er på den måde. Steinerliv kan I regne. Du skal lokke x'et ned. Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Rice divideret med rum. Jeg kunne godt tænke mig at løbe en tur. Jeg kunne godt tænke mig løbe en tur. Jeg kunne godt tænke mig løbe en tur. Fri viden, det er til dem, der gerne vil overleve i gymnasiet. Det her er jo ikke rocket science. Biergarten. – 365 er en voldsom procent. Det kan du kun få en afbøjelse. Husk, du skal dele med alle. Sådan er systemet her i Danmark. Samme kok, samme køkken, samme kage. Det kan jeg sgu. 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 Det kan. Kan I følge med? Er det for svært? Gør det for hurtigt? Red Bull. Kaffe. No-go. Svaret er ikke 7. Så skal jeg holde øje med jer. Biergarten.
der orange scene.